Ja, jeg arbejder til daglig i DLBR Energiinvest, og der beskæftiger os primært med energiprojekter. Og det er både anlægsprojekter og det er investeringsprojekter. Fra idé til virkelighed, det betyder faktisk, at vi er med helt fra begyndelsen, og ofte så betyder det, at vi er med til at give input til kommunen om, hvilke muligheder kommunen har for at lave et givet vindmølleprojekt på en position, som vi selvfølgelig på forhånd har kontakt med. Da højden på de nye vindmøller i dag gør, at man kommer op i nogle luftlag, hvor der er noget mere vind, end man gjorde for 10 år siden. I forbindelse med den rådgivning, som DLBR Energiinvest kan give landmænd i forbindelse med anlægsprojekter i Danmark, der er der jo forskellige kompetencer, vi kan hente ind i forbindelse med det arbejde, vi udfører i det daglige. Og det er primært på det tekniske område, det er på det skattetekniske område, det er på det juridiske område, og det er på det driftsøkonomiske område.